your curiosity, got you falling for love, and your sex appeal to me, got me begging for more. You got me kiss, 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 kiss. I got your kiss. Anita, godt gået. Tusind tak. Virkelig godt gået. Pelle Peter, lad mig høre, hvad du tænker dig op. Jamen, jeg tror, en af grundene til, at du står her i dag, det er, at du er unik. Vi har rigtig mange dygtige bands i Danmark. Vi har rigtig mange dygtige sangerinder. Vi har rigtig mange dygtige mandlige popstjerner. Vi har ikke nogen som dig, før at du trådte ind på den her scene. Det skal man huske. Prøv lige at tænke over, hvem er det nu, der findes, der minder om dig? Der er ikke andre end dig, og det er derfor, jeg synes, du har en plads her i finalen, og forhåbentlig også derude. Det kan godt være, at det lige nu handler om 250.000 kroner og sådan noget, men jeg tror, det vigtigste, du tager med herfra, det er, at du er god nok. Jeg ved, du har prøvet i mange år. Du er også den ældste deltager, og jeg håber, at den lektie er den sande præmie i dag, uanset om du tager de der penge med til at købe nogle instrumenter for eller ej. Fordi din indstilling, det er den, der er det mest værd. Peter, hvor mange point skal Joanita have? Jeg gør fuldstændig det samme som før. Jeg vil lade seerne stemme. Hvem synes du, vi har mest brug for ude på scenerne? Det, hun får 10. Hun får 10 ligesom. Nå, okay. Ligesom 10 point for Pelle Peter. Lina, lad mig høre, hvad du synes om Joanitas optræden her. Jamen, jeg synes, det er simpelthen så stærkt, at du går ind og tør at lave en fest. For det gør du virkelig. Du havde studiet med fra endevæg til endevæg. Og denne her væg var også med. Det var virkelig, virkelig optur. Jeg synes, det har været sådan en fornøjelse at se dig gå fra og komme ind første gang og gå en lille smule planløst rundt og stå nu og vide nøjagtigt, hvad du gør, hvornår du gør det. Så kigger du der, og så gør du sådan der. Og jeg kan se, at den måde, du gør det på, det handler ikke om tv-kamera. Det vil du også kunne tage med ud på en rigtig scene. Og det er virkeligheden, det handler om. Det her, det er fiktivt på en eller anden måde, og du kan også ud i virkeligheden. Tusind tak. Anne, hvordan synes du, Joanita klarede det? Jeg synes, at du klarede det suverænt, min skat. Du lavede det, der er en super live performance. Og det har været en fest at arbejde med dig og igen se din udvikling. Fordi det er rigtigt, der har været en stor udvikling med dig. Det har bare været så dejligt at arbejde med dig. Åh, tak for det. Tak, min skat. Og held og lykke. Tak, Anne. Tak for ordene. Tak for sangen. Giv hende en stor hånd. Joanita. Vinderen af Live 2018 er...
Vinderen er... Joanita! Tillykke, Joanita! Vinder af Live 2018! Godt gået!